kastet meget op i dag. Sådan 5 gange eller sådan noget. Krump rundt og tømmermænd. Krump rundt og tømmermænd. Ja. Og Heine, han så på bræk mig. Ja. Kaster op, og så kastede han op. Så kastede jeg også op. Kastede du op, Heine? Ja, jeg kastede næsten op. Jeg kom sådan noget luftbølge med. Kludsede du? Luftbølge? Luftbølge? En luftbølge? Ja. Pisselink. Nå, skal vi i gang? Nej. Vi byder velkommen her til Enø-mesterskabet i Batang. Men Dreams ved ikke, hvad Batang betyder, så vi kalder det bare for curling. Det er vodka, der i dem. Man skal kaste den og ikke trille den. Du må gøre, hvad du vil. Er det ikke sådan mere avanceret? Pensionisterne, de er sådan... Tæt på som muligt. Nu er der gris på gaflen. Og vinderen er Enø-mesterskabet, vundet af Rikur The Great. Tillykke, man. Du har vundet en tur ude i marken. En tur? Det skal en løbetur. Der skal en løbetur ude i marken. Welcome to Guitar Legends. We got Hans Edwards and Corfitz. Fanta Corf. Hallo der! Og i dag skal vi analysere det fantastiske mesterværk Alda. Corfitz, kan du fortælle lidt noget om tonestrukturen i Alda? Er der nogle specialiteter, vi skal lægge mærke til? Er det drop D, eller er det... Overhovedet ikke. Overhovedet den går faktisk meget normalt i en dur. En dur, ja. Ja. Og verset går i... Kan vi få det? Altså, hvis man siger, at hele sangen, den består cirka af G-dur. Og verset, det går i D-dur. Som jo også består i... Det er der tricket ligger. Præcis. Er der nogensinde nogen, der har gjort det før i verden? Hvad siger du? Er der nogensinde nogen, der har gjort det før i verden? Faktisk, nej. Nej, det er godt. Kan vi få et eksempel, for eksempel? Kan vi høre det, den til skift der? Hvis du hører introen der. Ja. Og hvad var så det, der skete der? Du lige... Jamen, der blev den til en dur, eller hvad? Gik fra mol til dur? Er det rigtigt, det han siger? Nej, det kan. Kan vi så få den fra din side så? Hvad er der foregår? Nej, men okay, hvis vi kigger... Faktisk, hvad? Ja, ellers sådan er det. Så du prøver på babyen til at ryge? Hun kasser der i kyststrøg. Nå, fortsat Guitar Legends. Så er det et meget unormalt greb, man tager, når man skal starte sangen. Ja. Kigger på fingeren, kigger alle sammen. Det er tredje bånd og... Ja. Det er faktisk det samme som... Men hvis man tænker rent teoretisk, så er det faktisk en C-dur-akkord. Okay, og bassen er så hvad? G. Fordi hvis man tænker C, en akkord, dur-akkord består altid af en stor ters og en kvint. Det som jeg har her, det starter med, det vil sige kvinten G, som er kvinten også ters. Nej, også C, undskyld. Og så tager vi dur-tersen på. Så gør vi det præcis det samme, ikke? Og så tager vi mollen. Er det simpelthen de letteste akkorder, man kan spille verset i, eller hvad? Det er faktisk dem akkorder, du spiller. Okay.
Så på en guitar, der stemte, ville det jo være fantastisk. Du skal ikke tage... Nej. Du skal ikke tage en narp. Der er en ny en. Another couples. Vi skal lige have noget vokalharmoni i omkvædet. Vi starter med din leadstemme i omkvædet. Hvordan lyder den? Kan du tage mig hjem? Husker hende i min favn. Alle der kalder, hun falder ned og bliver slut af København. Godt. Og så har vi jo en harmoni der. Og det er jo en lidt højere stemme, er det ikke? Selvfølgelig. Altid højere, når det er Corbett pigen, som man også bliver kaldt i stuen. Når vi skulle have noget kor på, så ringer vi til pigen Corbett. Kan vi lige høre den gang? Og hvordan lyder den alene? Okay. Det bliver sjovt der. Der starter jeg nemlig på kvinten, som er i forbindelse med C-akkorden dur, som omkvædet jo starter med. Hvornår begynder vi at synge? Det var vokal, vi snakker om. Anden stemme. Vi skal ikke. Det er anden stemme, vi snakker om. Guitar her. Nej, vi skal ikke. Nej, vi er gået ind i Legends of Vocals. Ja. Kom, det er Legends of Vocals. Vi skal have anden stemme. Okay. Så. Okay. Der var sådan... Hvad var det, du sang i den første 3 linjer? Det var jo ikke dansk overhovedet. Det er heller ikke min tekst, det der. Det er Eilers. Så kan vi bare lige sidste gang bare få et normalt omkring, hvor I begge to synger, så vi kan høre det i stereo. Med anden stemme og det hele, og oktaver og det hele, og så siger vi tak for aften. Der ses en mål ind, men den tager vi næste.